Du går med en ambition om at bringe din virksomhed til næste niveau. Du ved, at potentialet er der, men du er i tvivl om præcis, hvilke knapper du skal trykke på for at nå det. Uanset hvilken branche du befinder dig i, kan du få brug for rådgivning og sparring til at tænke utraditionelt i forhold til for eksempel sammenhængen mellem rekruttering, forretningsudvikling og drift. Det gælder både, hvis du er en erfaren rotte i erhvervslivet, og hvis du lige har startet din virksomhed. Når du savner sparring om, hvordan du bringer dine idéer og ressourcer i spil på bedste vis, er du altid velkommen hos os, hvor kaffen er varm, koppen er pink, og din virksomhed er i centrum. Og vi vil faktisk også rigtig gerne komme og besøge dig.